Yes, god aften. Mit mad er færdig. Lad os læse det op, nu så lige op. Og lige optage med det her lige nu, fordi stativet er knækket på kameraet, rundt med det i hånden. Yes, rende rundt med det, fordi tripodet knækkede. Så jeg har tid til at kigge på det, fordi jeg også lige lavet min daglige Ukraine-video. Den ligger her, den knækket af her. En af benene, der må lige prøve at kigge på, det ligger også noget i vindueskarmen. Det ved jeg ikke, om der er noget, det kan bruge. Så må vi pille en af dem af, men jeg har ikke tid til det nu, fordi brænder maden på. Så vi har lige fået en dåse linser, som jeg fik, men hun købte for 2 kroner stykke. Så skulle altså købe nogle flere. Når man kan få sådan noget til 2 kroner stykke, så skal man altså købe 10 eller sådan noget. Yes. Nej, man fandt også noget Heinz suppe der til 2 kroner dåsen. Og der er sådan nogle tip, du må max købe 6. Og så skulle jeg så købe 6 af dem og 6 af de andre. Ja, så prøver jeg at koge for mange ris, så det lykkes den her gang her. Der er mange ris, men ikke alt for mange. Skal vi lige have løgnet med, ved du hvad? Jeg kan lige have det der tomat på. Skal købe sådan en saltet tomat hjemme her. Den er super god til ris. Koster så nok 40 kroner snart. Så masser på det. Nej, ved du hvad, så er det en gaffel. Så man tager løgene med en gaffel, så er der lidt af olien, der bliver på panden. Sådan der. Jeg skal også købe noget godt olivenolie. Yes, så jeg tænker på at spise det her løg og stegt løg og ris, indtil jeg skal veje mig. Fordi jeg har 2 kilo, løg i mit køleskab, der skal spises. Som jeg købte, tror jeg nærmest 5 kroner per kilo eller sådan noget. Det er billigt, 5-8 kroner eller sådan noget. Yes, ved du hvad, lad os gå ind og spise nu, og det går kage her. Bare ikke tabe tallerken. Så skal vi have et eller andet, der kan stå på kameraet. En æske eller sådan. Må lige optage sådan her. Laver også det her. Jeg har min madplan her. Det er søndag i dag. Jeg skal lave mad onsdag, lørdag, tirsdag og fredag den 25. Jeg skal lave mad 4-3 gange mere, end jeg vejer mig. Onsdag, lørdag og tirsdag. Så det er godt nok. Der er i hvert fald ikke. Så nu spiser jeg bare det her nu, så også derfor. Jeg er ikke farer ned i lige nu køber 6 kilo kartofler og sådan noget, så skal jeg jo spise det de næste måneder. Der er også fiskefilet i fryseren og gode forårsruller og sådan noget.
Så jeg vil bare spise det her, og så upload. Så vil jeg køre videre der i Eurotruck. Lige at trække for her. Yes. Lad os lige lufte ud. Det er stridt løg. Så set på vej selv igen nu. Så jeg sidder lige og spiser på de sokkerne, ikke? Så vil jeg smide mine shorts om lidt, når jeg spiser. Så jeg sov klokken 3 i nat igen, fordi jeg kørte det der Eurotruck. Men det der ProMods Mac, det kører så rimelig på min gamle computer. Jeg har meget, meget bedre lydelse end American Truck, så jeg kan faktisk godt køre lidt, så det er faktisk meget rart. Det er derfor, jeg vil spære kørende. Så jeg spiser det her 3 gange mere på onsdag, lørdag og tirsdag næste uge, ikke næste uge, næste tirsdag igen. Og fredag den 25. skal veje mig. Så kan jeg spise fiskefilet, der er 2 fiskefilet med ris. Det smager faktisk ganske fint nok, det her.